Dette klip er sponsoreret af Restaurant Rebel. Mathilde, her 1-1 efter Skovbankens kamp. Hvad siger du til det? Jeg synes, vi spiller en virkelig god første halvleg. Vi skulle måske have ført 3-1, havde måske været fair første halvleg og lukke den lidt der. Og så kommer vi ikke rigtig ud til anden halvleg. Vi bliver presset i bund, skubber ikke frem, stopper lidt med at løbe og spille. Og så er det bare en stor fight og forsvarskamp til sidst, som vi heldigvis holder. Hvad har indflydelsen, at det nu bliver en forsvarskamp, frem for at I fortsætter det niveau, som I har i første halvleg? Jamen, jeg ved ikke helt, hvad det er. Der sker de sidste par kampe, har vi spillet virkelig god første halvleg, og så kommer vi ikke ud til anden halvleg. Så jeg ved ikke lige, hvad vi skal have lavet om der. Det skal i hvert fald ikke fortsætte sådan her. Hvis du skulle lave nogle ændringer på holdet, hvad vil du gøre? Jeg ved ikke, om jeg vil lave de store ændringer. Vi skal bare til at finde vores gamle spil frem igen. Hvis vi kan spille sådan i første halvleg, kan vi også spille det i anden halvleg. Vi skal bare holde det i 90 minutter. Så spiller vi dem ud af banen i første halvleg, og så skal vi også gøre det i anden halvleg, men det skal ikke. Skal der være nogle ændringer i forhold til næste kamp, hvis du skulle kigge på det? Nej, vi skal jo bare fortsætte vores eget spil. Have fokus på, hvad vi er gode til. Sådan skiftevis med de korte og lange bolde, og så spille hurtigt. Så det skal vi jo bare fortsætte med at have gang i igen i anden halvleg. Nu hørte vi kort her i forhold til det straffespark, som vi får, at der er nogen, der ser den er tvivlsom. Hvordan ser du den? Nu er jeg lidt langt væk, men jeg ser da, at hun kommer ned i en tackle, men hun tager også Joe. Så der er jo straffe, når hun er sidste mand. Så er det bare sjovt, at hun kun får gult, hvis den dømmes. Undskyld? Jeg siger, hvis hun så dømmer den, så er det sjovt, at hun kun får gul, når hun er sidste mand. Super, tusind tak for det.